Ja, i dag så er det jo Palmesøndag, og jeg har fået lov til at være den, der skal dele dagens ord. Og det gør jeg i dag nede fra vores skov, og fra den sten, jeg så ofte sidder på og er sammen med Jesus. Det er jo påske, vi er på vej ind i, og det er den første dag i den her, den egentlige påske. Og vi ser jo hen til at fejre det, at Jesus gav sit liv for os, og at han opstod igen. Og i stedet for sådan en tung prædiken, det er der simpelthen ikke tid til, sådan et lille kort dagens ord her, så har jeg lyst til at dele en salme med jer i dag, som vi jo er begyndt på i menigheden. Og jeg vil dele en salme, som jeg holder rigtig meget af, en af påskesalmerne, som hedder "Se hvor nu Jesus træder hen til den vorterstad". Det er Kingo, der har skrevet den salme i 1689. Så jeg læser et vers og knytter nogle få kommentarer til det og prøver at gå salmen igennem. Se, hvor nu Jesus træder hen til den morderstad. Endog man ham bereder så grumt et blodebad. Der er jo sådan en næsten, også i forhold til salmen her, en forberedelse til det her blodebad. Og det handler jo om, at Jerusalem har jo tradition, siger Jesus, for at slå profeterne ihjel. Og den er jo sådan religiøsitetens centrum. Og der er jo det ved religiøsitet i forhold til sand tro, at religiøsitet vil have kontrol med Gud, vil gerne kunne styre Gud. Og Gud passer jo aldrig ind i vores rammer. Det er jo os, der skal give vores liv til ham, og ikke omvendt. Og derfor, når han så ikke passer ind i rammerne, ja, så er det, at mennesket rejser sig i oprør imod Gud. Og det er jo det, der sker her, at de religiøse ledere vil af med Jesus, og har forberedt jo egentlig at slå ham ihjel. Og det fortsætter i vers 2, endog med Guddoms øjne, sit fængsel, kors og nød, forud han skuer nøje, ja, ser sin visse død. Jesus, han ser med guddoms øje, siger Kingo her. Og det er jo det himmelske perspektiv. Jesus har et andet perspektiv på det, end vi har med vores menneskelige øjne. Han ser, hvad der ligger inde bag ved det her. Og han ved præcis, hvad der venter ham. Noget, som ligger langt ud over, hvad vi som mennesker vil kunne se, fordi han ved, at han skal møde det onde i alt dets ondskab. Og alligevel gør han det med åbne øjne, går han ind i den kamp. Og vi ser det jo særligt i Gethsemane, hvor han har så hård en kamp. Vers 3 siger, dog vil han fri i sinde mod sine fjender gå. Han ved, han skal dem binde og evig sejr få. Igen det her himmelske perspektiv, det giver en fred og en frihed til at handle, selvom tingene er ganske forfærdelige. Og han ved, han skal lide, han ved, han skal dø. Og alligevel kan han gå ind i det her frimodigt, fordi han ved, at det, der ser ud som nederlag, det bliver til sejr. Og det er jo det, der sker for os alle sammen, hvis vi kan have det himmelske perspektiv med i vores lidelser og kampe, at vi ved, at sejren vil blive vundet, uanset hvor svær kampen den er. Og i vers 4 står der, at her er han, som vil løse hver syndebunden træl. Her er han, som vil øse trøst i hver bange sjæl. Her er han, siger salmen. Se ham. Han er lige her. Her er han. Og han vil sætte hvert eneste menneske fri. Han giver trøst. Han giver håb. Lige ind i den situation, vi er i. Han er levende med ind i det, og hans død på Golgata, hans opstandelse, giver den kraft, der skal til for at forvandle enhver situation. Og at der er håb, uanset situationen. Og vers 5 siger, her er han, som vil favne dig med sin kærlighed. Her er han, som vil gavne dig med sin blodige sved. Igen, sådan to gange, her er han. Han er tæt på. Se ham, han er tæt på os. Lige her, hvor han favner dig, krammer dig, tager dig ind til sig i kærlighed og viser dig omsorg. Han tog kampen på sig. Han vil gavne os med sin blodige sved, siger salmen. Han svedte angstens blodige sved i Gethsemane, for at vi kunne slippe for angsten, for håbløsheden, for mørket, for latheden og alt det, som er så grusomt i den her verden, det har han bragt trøst og håb ind i. Han kæmpede for os. Og vers 6 siger, her er han, som vil bære en tronekrans for dig. Her er han, som skal være din drot evindelig. Her er han, vores konge. Og det er en fantastisk konge, fordi hans krone er ikke en magtkrone. Den er et vidnesbyrd om hans omsorg for os. At han bar tornekronen for os, at han tog vores lidelser. Det er adelsmærket. Det er det, der
kroner ham som konge og viser, at han vil os helt og fuldt. Og så kommer vers 7. O Jesus, gid jeg kunne, som jeg så gerne vil, dig ære nogenlunde. Hjælp du mig selv dertil. Vi kan ikke på nogen måde give ham den ære, han fortjener. Ikke i os selv. Men Gud kan give os lovsangen. Som en af salmerne siger, han lagde en ny sang i min mund. Vi har simpelthen brug for, at han giver os den lovsang, så vi kan ære ham. Fordi det er også der, vi lever sandt, når vi ærer ham og tilbeder ham. Og det er jo det, påsken jo også netop handler om, at vi giver lovsangen og æren til ham for alt det vidunderlige, han har gjort for os. Og de sidste vers handler i virkeligheden så alle sammen om den her lovsang, som giver sig udtryk på forskellige måder. I vers 8, jeg gerne mine klæder vil for dig lægge ned. Jeg er med i flokken træder, som er til tak beredt. Der er noget vidunderligt i det her med at kunne give sig selv i lovsangen. Ikke bare, at jeg siger noget skønt om Gud, ikke bare, at jeg synger, men at jeg bruger det. Jeg har også mine klæder, de lagde deres kapper ned, for at Jesus kunne ride ind som den konge, han er. Men at der er jo nogen, der elsker at danse med vimpler og alle de her ting her. Det er jo ikke nødvendigt, det er sådan. Men det, at vi bruger det, vi har til at ære ham og tilbede ham med det. Jeg vil gerne være med, siger Kenku, i den flok, der ærer ham og takker ham på den måde. Og i vers 9, jeg bærer og mine palmer til ærens konge frem. Jeg sjunger mine salmer. O Jesus, hør dog dem. Igen, jeg bruger det, jeg har. Jeg grene, palmer, det jeg kan bruge, det jeg har til at ære ham med. Udsmykning, musik, alt det her vidunderlige, vi kan skabe for at give ham ære, er jo fantastisk. Og så det her, jeg sjunger mine salmer. I den her tid, hvor vi ikke kan synge i kirken, jeg savner det jo helt vildt. Og længes efter at kunne synge sammen med andre, de her salmer, de her lovsange til ham. Fordi det er jo det, vi er skabt til, at synge lovsang til ham. Så især i den her tid, er det jo noget, jeg håber, vi kan flamme op og snart igen få lov til at synge sammen. Og så det sidste vers, vers 10, hvor Hosianna klinge. Hosianna betyder jo et Herre frels os, Herre hjælp os. Hvor Hosianna klinge, du ærens konge gak, hvor død at undertvinge og have så evigt tak. Han gik hen og vandt sejren for os, undertvang døden. Og derfor skal vi jo, her kommer så evighedsperspektivet med igen i salmen, til allersidst her, i evigheden skal vi lovsynge ham for den sejr. Det er jo det vidunderlige, Jesus har gjort for os. Så lad os i den her påske have fokus på ham. Der kan være så meget andet, vi kan have fokus på, fordi der er fridage, og der er mange ting, vi kan nå at gøre. Men lad os have fokus på ham. At huske på, hvem han er. Kongen, som gav sit liv for os. Som bragte sejr og gav håb og trøst ind i vores liv her på jorden. Og så vil der her sidst i nu komme et link, som du kan trykke på, og så kan du høre den her sang og synge med på den her skønne sang, Se hvor nu Jesus træder. Jeg håber, I vil være med til sammen og synge med os. Ha' en rigtig velsignet og fredfyldt og skøn vidunderlig påske.